Kunne du godt tænke dig at træne dit team i en mere åben og ærlig dialog? Kunne du godt tænke dig at høre, hvad din kollega i virkeligheden mener om verden? Kunne du godt tænke dig at være bedre til at sige tingene, som de er, uden at blive følelsesmæssigt ramt? Kunne du godt tænke dig at være bedre at sige tingene, som de er, uden at din kollega bliver følelsesmæssigt ramt? Kunne du godt tænke dig at skabe større psykologisk tryghed i jeres sociale sammenhold, i jeres team? Kunne du godt tænke dig at prøve at se, hvad der sker, når man åbner op for den kærlige dialog med små, lette provokationer? Så skal du prøve Trykkammeret sammen med mig. Det er et rum, jeg faciliterer inden for et par timer, hvor jeg hjælper jer med at få en åben og ærlig dialog. Det bliver mig som coach, teambuildinstruktør og agent provokatør, der sørger for at holde debatten på sporet og dialogen i gang. Hvis du synes, det lyder spændende, så giv mig et kald eller kontakt mig på kontakt@trykkammeret med g.dk. Hej.